billedet her ser vi 3 glas. I hver glas er der 10 gram æblepulp. I det første glas har vi tilsat 1 ml demineraliseret vand. I andet glas har vi tilsat 1 ml pectinase, og i tredje glas har vi tilsat 2 ml pectinase. Bagefter varmer vi alle glas i 40 graders varmt vandbad. Pectinase er et enzym, der gør det nemmere for os at få mere saft ud af æblerne, simpelthen fordi at den går ind og ødelægger æblecellernes cellevægge. Ja, her ser I så vores lille opstilling, og lige nu så har vi så sat vores æblepulp med pectinase ned i vores lille vandbad her. Det står så og summer ved de 40 grader, og så kan vi så ellers se, efter vi har hældt dem over i de her små måleglas, så kan vi simpelthen aflæse, hvor meget æblesaft der er kommet ud af det her, og sortere pulpen fra. Man kan allerede se, at i 3'eren er der væsentligt mere saft, og i 2'eren er der væsentligt mindre, og i 1'eren er der næsten ingen. Jeg vil nu konkludere på vores æblepulp-saftforsøg. Det er faktisk sådan, at den første bæreglas med 10 mg æblepulp og 1 ml demineraliseret vand faktisk kun lavede 1,4 ml æblesaft, så der kom slet ikke noget ved det stort set. Og det andet glas, hvor vi puttede 1 ml pectinase i de 10 gram æblepulp, kom der faktisk 4 ml æblesaft ud af. Og det tredje fik vi faktisk hele 6 ml æblesaft ud af. Så der er en rimelig stor forskel imellem de forskellige kombinationer af pectinase eller enzym, vi har brugt. Så derfor kan vi nu konkludere, at enzym har en stor faktor, hvis man laver æblesaft. Der findes mange forskellige slags sukker. Fællesnavn for dem alle er kulhydrat. Kulhydrat er kroppens vigtigste brændstof, ligesom benzin er for en bil. Afhængig af personens størrelse og fysisk aktivitetsniveau bruger vi dagligt 300-400 gram kulhydrat. De forskellige kulhydrater kan opdeles i 3 grupper: monosakkarid, disakkarid og polysakkarid. Monosakkarid. Mono betyder 1, og det betyder, at der kun er én enhed af C6H12O6 i molekylet. De 2 mest almindelige monosakkarider hedder glukose og fruktose. Både glukose og fruktose har formlen C6H12O6, men atomerne i molekylen er ikke forbundet på samme måde. Jeg vil nu fortælle om polysakkarider. Polysakkarider er sådan set egentlig bare masser af monosakkarider, der er sat sammen i en lang kæde. Der findes mange forskellige slags polysakkarider, som glukose, cellulose, stivelse, agar og fusellarin. De har dog alle det til fælles, at de består af mange monosakkarider, som for eksempel stivelse. Stivelse indeholder faktisk mellem 2 til 2.000 monosakkarider. Og som et eksempel findes stivelse i de fleste fødevarer, som kartofler og pasta. Cellulose, det består af 10.000 monosakkarider. Det kan fx være fiber i en plante og et træ. Vi er ved at lave et forsøg med monosakkarid, hvor vi har taget noget vand, som vi er ved at varme op her, og det skal så næsten koge. Og så har vi taget 5 forskellige reagensglas. I det første her har vi kommet vand. Det næste er der vores egne hjemmebrygget juice. Den tredje, det der juice-koncentrat fra Rynkeby. Den fjerde var der glukosemix, og den sidste er der normalt sukker i. Der er natriumhydroxid i dem alle sammen, og dem skal vi så nu putte op i vandet, og så se, hvad der sker. Her ser vi 5 bærglas, hvor det ene er fyldt halvt op med H2O, og det andet er halvt fyldt op med hjemmebrygget juice, og det andet er og det tredje er halvt fyldt op med juicekoncentrat, og det fjerde er halvt fyldt op med H2O, og 4-5 spæl fuld med sportspulver, og det femte er fyldt halvt op med H2O og saccharose. Og nu putter vi 1-3 dråber kobbersulfat i hvert bærglas, indtil det er delvist blåt, og så vil vi ryste lidt, indtil det reagerer med kobbersulfaten.
Og her ser I nu sportsdrikken, som har meget bundfald, fordi der er monosakkarid i. Her ser vi 3 bæreglas. Det ene er fyldt med vores hjemmebrygget juice, det andet er fyldt med sportsdrikker, og det tredje er saccharose. Vi har puttet kobbersulfat i, så nu skal det være den bundfald, og så skal vi finde ud af, hvad var monosakkarider. Vores hjemmebrygget juice er monosakkarid, sportsdrikker er monosakkarid, og saccharosen burde være disakkarid, men der er gået noget galt, så den har dannet bundfald og er blevet til monosakkarid. Ja, kort fortalt så indeholder alle syre hydrogen, fordi syre de jo kendetegnes ved, at de kan afgive H+-ioner, og baser de kan optage H+-ioner. Og derfor så kan syre og baser faktisk neutralisere hinanden, hvilket er tilfældet i det forsøg, vi viser her, hvor pH-værdien ligesom bliver neutral. Baser de indeholder OH-ioner i vandige opløsninger, og de kendetegnes ved at have en pH-værdi, som er over 7, hvorimod syre har en pH-værdi, der er under 7. Så generelt så gælder det, at jo lavere pH-værdien er, jo flere H+-ioner er der, og jo højere pH-værdien er, jo flere OH-ioner er der. C-vitamin er også kendt som ascorbinsyre, en organisk forbindelse, også kaldet en kulstofforbindelse. Det er det fordi, at C-vitamin indeholder grundstoffet kulstof. Og når en forbindelse indeholder grundstoffet kulstof, kaldes det en organisk forbindelse. Den kemiske formel for C-vitamin er 6CH8O6. Der findes 2 slags C-vitaminer, L og D ascorbinsyre. Pattedyr danner selv C-vitaminer, men det gør mennesker ikke. Vi er nødt til at optage dem igennem føde. For eksempel som frugter, tomater og kartofler. I Danmark spiser man rigtig mange kartofler, så vi får rigeligt med C-vitaminer. C-vitamin er også en vandopløselig vitamin, hvilket betyder bare, at man kan opløse den i vand. Den anbefalede mængde af C-vitaminer er 75 mg dagligt. Hvis du er ryger, skal du have det dobbelte. Hvis du ikke får C-vitaminer, kan du risikere at få skørbug, blandt andet hvilket betyder løse tænder, dårlig ånde og blodmangel.